Gå ved nu. Lav tomme steder, hva'? Jamen, det. Ej, det kan du sgu ikke lide, det her. Hey, er det ikke ham, der nørden? Jo. Ja, det skulle da, mand. Nej. Din navn, mand. Fuck, din... Jeg har bare lidt Vi kan ikke dreng. Skal du lære det, mand? Din navn, mand. Det var ret dårligt, det der. Og kom. Ja, Chang! Vil du give dig en mavepusse? Ej, hvad gør det? Syg, mand! Åh, hvad fanden laver du? Vi ringer fucking til politiet. Du kan godt tro. Det er ikke fuldt. Fuck. Det er da ikke godt finde. Hvad laver du? Det melder vi fucking til politiet. Nu. Jeg skal vende sig om sådan. Det var sådan der oppe. Nej.